Service 24H er en service, vi yder Mercedes-kunder. Service 24H det er en nødservice for Mercedes-ejere, hvis man har brug for at få hjælp med sin bil eller har et problem med den. Når jeg kommer ud til kunden, jeg hilser på kunden selvfølgelig. Prøver at danne overblik over, hvad der er galt og hvordan vi kan få kunden videre. For eksempel hvis en bil er løbet tør for strøm, forsætter en tester på og nulstiller fejl osv. og ser, om bilen skal have nyt batteri, eller om det er bare fordi, at den har stået og brugt strøm. Hvis problemet kunden har, kan laves på stedet, så laver jeg det, så jeg kan få kunden videre så hurtigt som muligt. Jeg kan hjælpe ca. 50% videre med det samme, og resten er jeg nødt til at forbi værkstedet først. Eller give kunden en lånebil, så kunden kan komme videre så hurtigt som muligt. Vi tager telefonen 24/7, 365 dage om året, så vi er altid klar.